vil gerne springe, ja. De synes, det er sjovt at springe. Bobler! Ja, nu går der mange bobler. Ja. Kan man ikke grine? Jo, det kan man godt, hvis man er god. Der er masser af bobler på badebassin. Boblebad. Ja, det er lige før vi laver et boble. Bobler! Det der. Nu er der en kæmpe stor boble og en lille boble, og så gør det heller ikke. Det ved jeg så ikke. Man må ikke træde på det. Man må ikke træde på boblerne, så får man bobler på. Man må ikke træde på boblerne, så får Jeg får sige det på man bobler. Ja, hvad de siger. Ja. Sådan. Jeg sparker en boble. Prøv at vil du med om at have en mad som mormor, eller vil du lige have lidt mere af lidt bobler? Okay. Så hvis der er noget, så sidder Ida der. Okay. Skal du også prøve at puste? Du skal ikke have med. Nej, ikke i munden. Det smager ikke så godt. Ej, jeg synes simpelthen, den her, den er vildt. Ja, det er noget meget lækkert noget, det her. Der er noget af det her. Men det er sådan... Du må få min. Her. Det er spændende, det her, hva'? Bedre. Så det kan godt tage. Så er det. Puster du overhovedet? Puster du overhovedet? Ej, svømmer. Hvad? Boble! Boble! En kæmpe boble! Ja. Så kan du flytte. Så finder du sådan her ned. Nej, jeg kan sparke! Hun fokuserer bare kun på dig. Nå. Skal du også tage? Kæmpe boble igen! Vi må gerne kigge på det. Ja, det er hulen. Det må være hunden. Nu sparker jeg den kæmpe boble! Jeg sparker den kæmpe boble! Sparke den lige til den. Så i stykker. Ja. Ja. Hold da op. Nej. Men så er det dig. Lidt en Nu menneske. skal vi lave en bobler et andet sted. Oven på den der. Oven på den der. Så der står der racerpilen. Ja, det må du gerne. Og så står racer sådan der. Jeg tror, det er fordi, der er racertema her på biblioteket lige den her uge. Jeg tror, det er derfor. Skal vi gå derop? Med alle boblerne. Det er så videnskab. Det kan ikke noget der. Det er selvfølgelig, må du gå forbi. Får det i munden.